Mortensen, ruteudviklingsdirektør i Københavns Lufthavn. Ja. Tak fordi du vil tage imod os fra CPH Spotlight i dag. Det er en fornøjelse. Vi skal tale lidt om lufthavnen og alt det, der sker herude for tiden. I har gang i rigtig meget. Ja. Og i den forbindelse, jamen, så tænker jeg, lad os springe lige ud i det. Vi kan jo ikke slå op i en avis eller på jeres hjemmeside, uden at se en ny rekord nærmest hver måned. Det går rigtig stærkt for jer. Hvad er nøglen til den succes? Jamen altså, der er en række faktorer, som spiller i den rigtige retning for Københavns Lufthavn i øjeblikket. Dels som udgangspunkt er vi en operationelt veldrevet og for flyselskaberne effektiv lufthavn. Så vi har lige vundet en award for 18. gang, tror jeg der, i at være den mest effektive lufthavn i Europa. Og så er det selvfølgelig også væsentligt for os, at SAS er kommet godt ud af deres Chapter 11 proces eller tekniske rekonstruktion og har valgt at konsolidere deres trafik i København som deres primære hub. Og jamen, specielt SAS kommer vi lidt ind på igen senere hen, så fordi der har du klart en pointe i, der sker noget der, som er spændende at røre lidt nærmere ved at kigge lidt nærmere ind på. Men jeg kunne også godt tænke mig øvrige flyselskaber, altså hvordan mærker I interessen fra dem, og her kunne vi måske især se på lange ruter, hvor vi jo i løbet af især 2025 har fået en del nye annonceringer. Ja, vi har haft travlt. Så vi har igennem mange år haft en tæt og en løbende dialog med både nuværende langdistanceselskaber og også nye potentielle langdistanceselskaber. Og der er en del af dem, som har materialiseret sig her i 2025, og der kommer flere til endnu. Og det er dels SAS' skifte til SkyTeam, som gør, at København bliver mere interessant for SkyTeam-selskaber, fordi de derved vil kunne få transferfeed fra SAS. Og samtidig så er det super positivt, at de Star Alliance-selskaber, som har været her i en årrække, ser ud til at fortsætte. Så det gælder både Singapore Airlines, det gælder Thai Airways til Bangkok, det gælder Ethiopian Airlines til Addis Ababa, og det gælder et selskab som er Canada, hvor vi ser lidt nedgang, men de holder alle sammen fast, såvel som Air China til Beijing. Så vi fastholder, kan man sige, Star Alliance langdistanceruterne, og så får vi i tillæg til det flere ruter fra SAS og nye ruter fra SkyTeam-selskaber. Så det er en rigtig positiv situation. Og nu nævner du selv Star Alliance-selskaberne, fordi ja, de er jo gået fra det, man kalder drømmescenariet for et flyselskab. Du kan feede passagerer ind i den ene lufthavn, og når I lander i den anden lufthavn, så har du også noget at feede videre med derfra. Ja. Og det har de jo ikke mere. Nej, ja, til dels, fordi for eksempel Singapore Airlines har i en årrække haft et joint venture med SAS, hvor de deler indtægter og udgifter, og det fortsætter selv om SAS nu er SkyTeam-medlem, og Singapore Airlines naturligvis er Star Alliance-medlem. Men så derfor har vi jo prøvet at kigge ind i krystalkuglen og se, hvad kommer der til at ske med de her selskaber. Og som du rigtig nok siger, så vil mange af dem ikke længere få transferfeed, men vi ser stadigvæk, at der er pæn belægning på flyene. Så det er et udtryk for, at København er en interessant destination, både for inbound turisme og erhverv, men også som outbound destination for danskere og sydsvenskere, som rejser ud i verden. Og så er der også selskaber, som, selvom vi nu er en SkyTeam hub, connecter Star Alliance til et andet Star Alliance-selskab i København. Der er jo også nogle ruter, som I ikke har fået endnu. Ja. Og der kunne det jo være interessant at høre, hvilke uservicerede ruter, og nu tænker jeg ikke kun langdistance, men i det hele taget, hvilke uservicerede ruter står højst på Morten Mortensens ønskeliste til jul, hvis vi må sige det så. Ja. Det er interessant, fordi før corona lavede vi et samarbejde nationalt, vil jeg næsten sige, i hvert fald sammen med Udenrigsministeriet, Erhvervsministeriet og Transportministeriet lavede
Københavns Lufthavn en top 10 rute over uservicerede interkontinentale destinationer, sådan så vi kunne gøre fælles indsats i forbindelse med eksportfremme, delegationer, statsbesøg og lignende. Og med den udvikling, vi har set ind i, så er top 10-listen ved at være tjekket af. Så det er jo super positivt. Men der er stadigvæk nogen, vi gerne vil have. Og Sydafrika, Johannesborg, har stået på toppen af ønskelisten i en årrække. Den er stadigvæk userviceret. Der er et potentiale i Saudi-Arabien. Jeddah og måske også Riyadh kunne vi godt tænke os at få på. Der er også en rute, som vi ikke har fået genskabt efter corona til Pakistan, Islamabad for eksempel, som vi godt kunne tænke os at få på kortet. Og så arbejder vi på nogle andre destinationer også, som jeg desværre ikke rigtig kan løfte sløret for endnu, men både øst og vest, vil jeg sige. Så når du interviewer mig næste gang, så vil jeg tro, at jeg kan fortælle dig nogle flere rutenyheder. Det lyder rigtig spændende. Det vil vi glæde os til at følge. Ja. Nu nævnte du selv Johannesburg, som hvis man har fulgt lidt mere omkring Københavns Lufthavn og flynyheder i det hele taget, ja, så er det en, der popper op næsten hvert år, når man siger, sker der noget, kommer der noget. Ja. Og det er klart, at nu er SAS ikke i Star Alliance mere, hvilket havde været oplagt med i og med, at så havde man haft feed i begge ender. Ja, for South African Airways. South African er jo et Star Alliance-selskab. Ja. Så det er de ikke mere. Men jeg fornemmer stadig, at der ligger et stort marked. Det er til trods. Ja, altså meget af det arbejde, vi laver i ruteudvikling, er baseret på en hel masse data og dybt analysearbejde. Og vi har tilgang til stort set alle mulige rutekombinationer i verden. Og vi kan se, at indirekte så er Sydafrika stadig interessant fra et passagerperspektiv. Vi kan sagtens her sidde og være lufthavn og sige, at vi skal da have en rute til det ene eller det andet sted, men det er nogle gange flyselskaberne, der flyver. Og derfor skal vi jo prøve at få overbevist et flyselskab om at flyve. Og vi har jo SAS, som er baseret her, som er i gang med en større ekspansion. Det kunne på sigt måske godt være interessant for dem. Alternativt så er der jo, som du selv nævner, South African Airways, som vi har været, kan jeg godt afsløre nu, tæt på at skulle starte op før corona. Og jeg kan forstå, at de er i lidt udfordrende situation nu, så vi må se, hvad der sker. Men der er et potentiale. Når vi taler udfordrende situation, så det er måske også meget relevant at komme ind på hele den geopolitiske situation, som vi står overfor i Europa lige nu. Ja. Vi har lukket luftrum over Rusland, som vil, kan man sige, er den ultimativt største udfordring i forhold til, hvis vi skal kigge på luftrummet. Ja. Hvordan påvirker det jeres arbejde i ruteudviklingen? Hvordan også i forhold til samarbejde med flyselskaber? Jeg er generelt interesseret i, hvad der sker rundt omkring i verden, men det er en nødvendighed, at jeg følger med i nyhederne, fordi hver gang der sker noget internationalt, det vil altså i Europa, i Mellemøsten, i Asien, i USA, så påvirker det vores forretning. Det gør det spændende, også nogle gange lidt udfordrende. Den ulykkelige situation, vi har set i Mellemøsten, har påvirket vores trafik. Selvfølgelig også, så er der nogle politiske vinde over Atlanten, som mange har en holdning til. Og specifikt på Rusland, så har vi mistet alt direkte flytrafik til Rusland og til Ukraine, som tilbage i 2019 udgjorde 470.000 sæder. Så det er altså noget, man godt kan mærke. Og samtidig så har lukningen af det russiske luftrum for vestlige flyselskaber jo betydet, at det der før var vores geografiske fordel med kort flyveafstand til det nordlige Asien, nu lidt af vores ulempe, hvor selskaberne må flyve enten nord eller syd. Og for at sætte det lidt i perspektiv, så når SAS flyver til Tokyo, så flyver de syd om Rusland og Ukraine, og på vejen tilbage flyver de faktisk hen over Alaska hele den anden vej rundt. Og det betyder så, at hvor vi tidligere både mod Nordamerika, det kan vi så stadigvæk, men også
til Asien. Her er en lokation, hvor flyselskaberne kunne lave en 24 timers turnaround, altså flyve over 10-11 timer, være på jorden 1 time på uddestinationen, komme tilbage igen til 11 timer, og så rotere flyet hver 24 timer. Det er svært til Asien. De kinesiske selskaber må gerne flyve over det russiske luftrum, og det gør de så også, og de har kan man sige, en fordel i det. Men det gør, at trafikken til Asien er på et lavere niveau, end vi havde tidligere. I 2019 havde vi 24 ugentlige afgange til Kina og Hongkong, og i dag har vi 10, som er serviceret af China til Beijing og China Eastern til Shanghai. Så der er selvfølgelig et efterslæb, hvor vi ikke er på niveau med det, der var tidligere. Og generelt har Kina og Asien været relativt langsommere om at komme ud af corona igen, i hvert fald internationalt eller interglobalt, fordi intra-Asien er relativt stærk. Men hvis vi kigger på Sydøstasien, så er Singapore Airlines og Thai og også SAS til Thailand mere eller mindre på niveau med det var tidligere. Og så kan vi byde velkommen til Vietnam Airlines, som vi har arbejdet på i en årrække fra december, som vi tror vil trække noget trafik også. Og så er der stadigvæk potentiale fra Kina. SAS valgte at trække deres rute til Shanghai ud på grund af udfordringerne med overflyvning af det russiske luftrum, og der har vi så fået tiltrukket China Eastern i stedet. Men der er andre potentialer, og det gælder både passagerer, men også ikke mindst cargo, hvor vi jo gerne vil hjælpe med til, at der er muligheder for, at dansk eksport kan få varerne hurtigere frem, og også import, halvfabrikater og andre varer til Nordeuropa. Hvis vi kigger Asien, og nu siger du selv Kina, har I noget, arbejder I med nogen forecast? Hvordan ser I Asien om 5 år fra København i forhold til i dag? Altså, vi forecaster, og vi prøver at kigge i krystalkuglen og forudse, hvad der kommer til at ske. Men det er svært at forudsige, specielt om fremtiden, som jeg tror, Storm P. sagde. Det er afhængigt af mange ting. Nu talte vi, hvordan vi bliver påvirket af den globale udvikling, og der er måske en tendens til en mindre globalisering i verden med stater, som trækker sig lidt ind om sig selv, og det er ikke godt for et lille land eller økonomi som Danmark. På den anden side ser vi stærk trafik til USA, og vi ser med de geopolitiske vinde, der blæser, at der er en øget interesse fra kinesiske selskaber mod Europa, frem for at flyve til USA. Fordi den udviklingen i globaliseringen mellem Kina og USA påvirker også kineserne til at måske gøre noget andet. Det kan vi godt mærke. Ja, for kunne man egentlig ikke, når man sidder og kigger på det, du kommer lidt selv ind på det, kunne man ikke forestille sig, at man lige pludselig får en form for ketchup-effekt fra Asien? Man fornemmer, når man studerer forskellige ting, at der er en stor rejselyst derude. Ja. Der er også en stor fokusering på, eller stor interesse i at flytte fokus fra USA mod Europa. Jo, det er mit indtryk. Og Kina er et meget, meget interessant land. Men når de beslutter sig for at gå i en retning, så følger hele landet med. Så hvis der er en overordnet retning mod Europa, så vil der komme mere trafik relativt hurtigt. Og så ser vi, nu spurgte du med fremtiden, altså, når vi kigger ind på globalt, på Kina, men også på Indien specielt og Afrika, så forventer vi, at en fremtidig større mellemklasse kan drive en masse flytrafik. Og de ordrer, vi ser, de lokale flyselskaber i de regioner stiller, så tror de i hvert fald på, at der kommer fremtidig vækst. Og en del af det vil komme til København også. Og Indien er jo godt på vej, som du siger. Ja. Der er gået fra Air India til, at vi lige pludselig om ganske kort tid har 3 flyselskaber, der flyver på Indien. Ja. SAS, Indigo og India. Ja. Og med 8 afgange om ugen til Mumbai til at starte med, eller 3 til at starte med, og så når SAS kommer til foråret, så 5 mere. Ja. Er det kun begyndelsen?
Ja, altså der var 1, der var 2, der var 3, der var 4. Lad os se. Vi arbejdede hårdt på i en årrække for at få genetableret direkte flytrafik til Indien. Og det lykkedes så med Air India til Delhi. Og nu er vi så heldige at kunne byde velkommen til Indigo, som du nævner, som starter Mumbai op den 8. oktober. Med 3 gange om ugen til en start i hvert fald. Og de har nok også planer, kan jeg læse i pressen, om andre destinationer i Indien. Og så har SAS annonceret, at de for næste sommer vil flyve også Mumbai. Så man kan sige, at det er relativt voldsom udvikling fra 1 til 4 på kort tid. Vi er i rigtig tæt dialog med selskaberne. Jeg er faktisk lige kommet hjem i morges fra en konference i Hongkong, hvor jeg talte både med Air India og Indigo og SAS. Og vores forventning er, at der ikke er nogen, der kommer til at trække sig. Det indiske luftfartsmarked er det hurtigst voksende globalt marked. Indigo er det langt største indiske selskab, og med de flyordrer, de er på plads, så er de på vej til at komme op i top 5 blandt globale flyselskaber. Der er alligevel et stykke vej endnu, men de har i hvert fald ambitioner. Og der er ret stor interesse fra indisk side, og også fra dansk, men primært fra indisk side, om at flyve til Nordeuropa og København. Så jeg tror bare, det er begyndelsen. Og velkommen hjem, for du har lige været, som du siger, på en konference, Roots World. Ja. Det vi kalder luftfartsbranchens største datingshow. Det kan man godt sige. Det kan man godt kalde det. Jo, der er i hvert fald speed dating. Ja, for fuld drøn. Ja. Kommer der til at komme, nu er det jo svært at sige, det ved jeg godt, men kommer der til at komme noget helt konkret ud af det besøg derude, tror du? Ja, det gør der. Nu har der er annonceret en del nye ruter. Nu har vi 4 på bedding. Resten af året er langdistanceruter. Og så er der allerede annonceret nogen til 26 også. Så tror jeg, når vi kigger hen i vintertrafikprogrammet 26 og sommertrafikprogrammet 27, så vil der komme en hel del nye. Når vi taler langdistanceruter, så er det en relativt lang proces med at få det på plads. Flyselskaberne oplever meget forsinkede leverancer fra producenterne. Vi kender alle sammen situationen med Boeing, som så har påvirket Airbus' evne til at kunne levere til tiden, også fordi mange Boeing-ordre eller potentielle Boeing-ordre er gået til Airbus. Så de fleste selskaber, som vokser og har flyordre, oplever, at der er forsinkelser, så deres planer har en tendens til at blive lidt forskubbet. Og når man åbner en ny langdistancerute, så er det ikke noget, der bare lige sker. Det er en relativt stor investering for flyselskabet, og i nogle tilfælde så kan man regne med en break-even af, hvad man nu har udgifter og indtægter på sådan en 3-4 år. Så det er noget, hvor planlægningen er ret metodisk og lidt længere scope, men det ser relativt fornuftigt ud i de nærmere år. Men det er ikke sådan, at vi i dag kan gå ud og annoncere, at nu har vi lige fået en ny rute fra Roots World. Men vi kigger ind i vækst også til næste år med flere ruter, som allerede er annonceret af SAS og andre. Og en ting er nye ruter, men efterhånden har vi med det udbud af destinationer og ruter, der kan serviceres. Altså der er relativt få low-hanging fruits tilbage. Så vi ser en stor øgning i antallet af frekvenser og sæder, som bliver sat til København, og dermed også passagerer. Jeg fornemmer på dine kommentarer her, at det i hvert fald ikke var spild af tid at tage til Hongkong, så kan vi jo lade den lidt. Det var ikke spild af tid. Og det var positivt. Ja. Det vil vi glæde os til at følge. Nu var vi inde på det her med den geopolitiske situation. Der kan jo heller ikke undgå at tale USA. Det er et kæmpe marked for København til Lufthavn. Ja. Og det er et marked, hvor der jo blæser forskellige politiske vinde, hvis vi kan sige det sådan. Ja. Det har vi jo set i flere markeder. Nu nævnte du Canada tidligere. Det er jo et sted, som har været hårdt ramt af den situation, der har været i USA. Ja. Har I mærket ændringer i rejselysten til USA? Og
man kunne måske også sådan, hvad gør I i den situation? Ja, altså, man kan sige, at meget af den trafik, som, hvis vi sådan tager et helikopterblik på det, så meget af den trafik, der før gik til Asien, er nu blevet kanaliseret til Nordamerika. Så vi har et ret stærkt ruteudbud. Og det vi har oplevet, jeg har med interesse læst, igen til nyhederne, men også læst, hvad rejsebranchen generelt oplever i forhold til efterspørgsel om at flyve til USA. Vores blik er ikke så pessimistisk. Vi har oplevet en 14% stigning i antallet af passagerer til USA i første halvår. Og det er drevet dels af transfer. Så vi må sige, at den største del af trafikken og væksten, det er drevet af transfer, hvor SkyTeam og SAS samler trafik fra Nordeuropa, Baltikum, selvfølgelig Norge og Sverige, i København. Så trafik, som før var blevet transfereret andre steder, for eksempel via Heathrow, går nu via København. Så stigningen er drevet af transfer. Og så har vi set en fortsat stigende interesse for amerikanere om at flyve hertil. Så det stiger også pænt. Vi kan se, at der er en afmatning i lokalt afgående passagerer til USA. Og det er klart, den danske rejsebranche, det er jo det, de mærker. Så vi kan faktisk ikke se nogen nedgang. Og vores forventning til næste år er sådan set også, at det kommer til at stige mere. Vi kigger ind i noget afmatning ind i fjerde kvartal, potentielt. Og jeg tror også, det er et element af, at mange har måske købt en billet til sommerferie med familien, og så ser man situationen anden, har vi egentlig lyst til at tage afsted, men nu har vi billetten, og dollaren er lav, så tager man afsted. Men den ser ikke så lys ud i fremtiden for Nordamerika, selvom vi faktisk forventer fortsat vækst. Så det, der kan komme til at ske, er, at nogle selskaber vælger, jeg tror ikke, der vil blive lukket ruter af det netværk, vi har nu. Men man kan godt forestille sig, at nogle af de destinationer, som bliver befløjet hver dag, måske ryger ned på 5 frekvenser om ugen. Og så er det vores forventning, at de fly så vil blive fortsat i København, men flyve et andet sted. Så fra Københavns Lufthavns perspektiv følger vi det selvfølgelig tæt, men så har vi en formodning om, at det faktisk vil komme til at flyve til Asien i stedet for. Og så kan man sige, en lufthavn som København, der nu er for alvor ved at melde sig ind blandt Europas større hubs, har kun 2 amerikanske flyselskaber lige nu. Ja. Vi hører samtidig, at der er en meget stor vækst i amerikanske passagerer mod København. Kunne det omvendt have en positiv effekt i forhold til at tiltrække flere amerikanske luftfartsselskaber? Ja, og vi er i dialog med nordamerikanske selskaber, både kanadiske og også andre amerikanske. Vi var lidt, men nu har jeg skiftet fra at være Star Alliance til at være, hvor vi i en årrække har arbejdet for at forbevise United om at flyve til København. Det er så ikke lykkedes. Det gjorde det i tidernes morgen. Men med skiftet til SkyTeam, så er der SAS og Delta Airlines har connections til store Delta hubs, hvor de så transfererer passagerer videre til Sydamerika og Nordamerika. Så vi har med interesse set på, hvordan American Airlines, som jo er Oneworld, har klaret sig, men det går godt. Og det er igen et udtryk for, at inbound eller indkommende passagerer fra USA er stærkt hen over sommertrafik eller programmet. Ikke mindst drevet af cruise-trafik, som er kommet godt igen efter corona. Så mange af de passagerer, som for eksempel flyver med American Airlines, det er passagerer, som står på eller af et cruise her. Så vi må se, hvad der sker. Så kan vi jo passende koble denne her hopsnak, som vi var inde på før, over på SAS og SkyTeam. Fordi hvad betyder det for jer som lufthavn, at man satser så stort på at gøre København til et globalt knudepunkt? Altså det vil
særdeles positivt. Jeg ville lyve, hvis jeg ikke sagde, at vi var meget glade for det. Og man kan sige, det at SAS dels går fra at have en hubstrategi med eller en netværksstrategi med 3 forskellige hubs, som ligger lige ved siden af hinanden, af politiske årsager i København, Oslo og Stockholm, sådan ikke er det mest optimale netværk. Og at man nu har valgt at fokusere på København som den absolut største og primære hub. Der er stadigvæk interkontinentale ruter fra Oslo og fra Stockholm med SAS, men det er meget begrænset. Det er selvfølgelig positivt for os. Det er dels vores geografiske position, og dels fordi vi før SAS lavede deres nye strategi, havde det største netværk. Så det er absolut positivt for os. Man kan så sige, at skiftet, at SAS har taget fra Starlines til SkyTeam, er også meget positivt for os, fordi SAS måske ikke har været så tæt knyttet ind i Starlines, som man kunne have ønsket sig. Hvor de indikationer, vi ser, og de netværksbeslutninger, som flyselskaberne tager, tyder på, at der vil være en meget stærkere alliance for SAS i SkyTeam, og det er meget positivt for Københavns Lufthavn. Man kan sige, at det der er godt for SAS, det er godt for CPH. Og jamen, lidt derhen af, hvilke nye muligheder åbner sig med det her skift? Du kommer selv lidt ind på det. Vi går fra Starlines op til SkyTeam. Som du siger, det virker til, at det hele bliver meget stærkere. Ja. Men hvad åbner der sig af muligheder? Og kan man også se ind i nogle udfordringer? Kan I kapere trafikken? Jamen, altså de muligheder, der er, altså... Jeg kender... Flyselskaberne deler en del af deres fremtidsplaner med os, sådan så vi kan støtte dem i det, og også have kapacitet klar til fremtidig vækst. Men det er naturligvis selskaberne igen, som bestemmer, hvordan de vil flyve og hvor de vil flyve hen. Men hvis man sådan kigger på det på langsigtet perspektiv, og at Air France KLM nu har annonceret, at de vil købe en majoritetsandel af SAS, som så skal godkendes af EU-kommissionen, gør jo, at de får et tættere samarbejde. Og hvor i en situation, hvor Paris Lufthavn er relativt fyldt, Amsterdam er meget fyldt, og der er tale om politiske vinde frem og tilbage omkring, at måske enten at helt at kappe kapaciteten i Amsterdam, eller faktisk tage den ned, så kunne det være naturligt for de selskaber at kigge nordpå og så sige, at nu bliver København vores 3. SkyTeam hub i Europa. Og det giver ret store potentielle vækstkurver fremadrettet. Fordi så kunne man forestille sig, at Air France KLM SAS-trafikken, at nogle af de fly, som rent faktisk bliver fløjet andet fra Amsterdam og Paris i dag, kunne flyve ud af København. Og samtidig så er SAS jo i gang med en ekspansion af deres flåde, som gør også, at både langdistance og også mellemdistance, som gør, at man kan dels samle transfertrafikken i København, og så kan man flyve videre ud i verden herfra. Den vækst, vi oplever nu, og den vækst, vi kigger frem i, gør, at på det, der hedder peak, altså hvor de fleste selskaber gerne vil flyve ind til, at der er travlt. Og det betyder, at vi kigger ind i, jamen, er der nogle operationelle områder, vi kan blive endnu mere effektive inde i? Kan vi digitalisere, lave mere self-service, sikre, at passagerflowsen er så effektiv som muligt? Så det gør vi alt, hvad vi kan i samarbejde med groundhandler og flyselskaber, for at vi er så effektive som muligt, fordi der er travlt om sommeren. Det er lidt ligesom den lokale kirke juleaften. Altså når der er sommerpeak, så vil alle flyve, men der er plads på andre tider af året og andre tider af døgnet. Men samtidig med det, så er vi jo i gang med flere store investeringer. Så vi er i gang med det her T3 Airside-projekt, som ligger imellem finger B og C, hvor det oprindelige formål var at skabe mere bagage, plads til ankommende bagage, som på visse tidspunkter er en knaphedsfaktor. Så det vil skabe mere, når det står klart i sommeren 28, mere kapacitet til ankommende bagage. Det vil skabe mere paskontrolkapacitet i finger C, som selvfølgelig er nødvendigt, når vi skal have passageren til at krydse Schengen og non-Schengen. Og samtidig med det, så vil det skabe 60.000 kvadratmeter mere flow til passagerer.
Og de, som er vant til at komme i Københavns Lufthavn, kan godt se, at vi er ved at bygge om nu, selvom jeg synes, vi har gjort det så pænt som muligt, men flow-pladsen, hvor passagererne krydser hinanden, er lidt tight, mens vi bygger. Men 60.000 kvadratmeter mere state of the art, lyse, åbne, højt til loftet lokaler med både faciliteter, hvor man kan slappe af og oplade sin telefon, men også vil vi jo gerne hjælpe passagererne med at få noget godt at spise og handle lidt ind, mens de er i lufthavnen. Og samtidig med det er vi i gang med allerede nu at omdanne nogle af de lidt ældre standpladser, så de passer til nutidens og fremtidens flystørrelser, og samtidig er vi ved at bygge nogle flere remote standpladser, for det er det, vi kan gøre på den korte bane, for at kunne skabe den kapacitet, der skal til for at efterkomme væksten. Det er sådan det, vi er i gang med lige nu. Så kigger vi ind i større andre investeringer, at med den trafikvækst, vi tror på, der kommer, jamen så skal der en ny, det vi kalder en bagagefabrik til. Og det er nok ikke noget, den almindelige passager tænker over, men fra man afleverer bagagen i check-in, eller der kommer transferbagage ind, så skal det sorteres et andet sted hen, og security scans og så videre. Så der er vi gået i gang med at kigge på, at der bliver behov for en ny bagagefabrik. Vi er også ved at kigge ind i mere check-in kapacitet, så vi kan få de afgående passagerer afsted, og det næste skridt bliver så mere terminal og mere standpladskapacitet. Så vi har nogle folk, som kigger 1, 5, 10, 30 år frem i fremtiden og ser på, jamen, hvordan kan lufthavnen komme til at se ud. Vi bliver ikke større som lufthavn som sådan, men hvordan kan vi omdanne os, sådan så vi kan håndtere den trafik, vi tror på, der kommer. Og det er ikke noget, man lige går på en formiddag. Og samtidig så er der også selvfølgelig nogle regler og miljøgodkendelser, som skal igennem, som tager den tid, det tager. Så det er noget, vi arbejder på den lidt længere bane. Så når jeg nu skal til Toronto i 2026, risikerer jeg så, at jeg skal stå ombord på en bus i gaten og køres ud til et fly, fordi at nu er vi så presset, når klokken er 12-13 stykker, at vi faktisk ikke har gates nok til langdistancemaskiner. Altså, vi har gates nok til langdistancemaskiner, men det kan godt ske, at det er en bossgate. Nej, altså, når vi kigger ind i de prognoser, vi har, så har vi i København i meget, meget høj udstrækning kunne have bygningsbetjente gates. Det vil sige, at man kan gå direkte på flyet. Og der må vi sige, at vi kommer ikke på niveau med andre europæiske hubs i forhold til, hvor mange der skal busses eller remote opereres. Men det kommer til at stige. Og vi har allerede i de seneste 2 sommertrafikprogrammer, inklusive 25, serviceret og opereret langdistancefly med bus, og det må jeg sige, vi kommer til at opleve fremtidigt også. Hvor langt er der til, at man kan se, man har nogle planer på tegnebrættet, hvis vi lige skal komme ind på det. Nu var du selv lidt inde på det med mere check-in-kapacitet, flere gates. Der ligger nogle planer, hvis vi kigger i noget af det, I selv har offentliggjort gennem tiden. Ja. Der ligger nogle planer om udbygning af Finger E, både over mod Øresundsbroen, hvis vi kan sige det sådan, og udad forbi F-gates. Hvor langt er man fra at tage de skridt? Er det korrekt, at i den oprindelige, vi har en CPH masterplan, hedder det, som vi så justerer løbende. Og i den oprindelige plan for Finger E, så er det faktisk kun den første etape, der er bygget. Så der er en etape 2, som i princippet er tegnet, som man kan udvide til non-Schengen og Schengen widebody flyvninger. Det er ikke noget, vi har trykket på knappen endnu og sagt, at nu gør vi det. Vores lavpris terminal, Go-fingeren eller F, ligger for enden nu. Så når det bliver aktuelt at bygge Finger E ud, så vil vi lave en ny lavpristerminal et andet sted, så vi kan servicere den trafik også. Men det er ikke noget, vi er klar til at trykke på knappen endnu.
Vi var inde på før med skiftet fra Star Alliance til SkyTeam Hub. Ja. Der kunne jeg egentlig godt lige tænke mig, vi har jo hørt gennem årene prognoser og hvordan man ser på den fremtidige vækst. Det skifte og det I har set, nu er der gået et godt år, tror jeg. Lige omkring et år. Og det vi har set i løbet af det år, altså der har vi jo set en del, må vi sige. Vi har set, du var selv inde på det tidligere, vi ser rigtig meget. Er det noget, der gør, at I sidder lige nu og opjusterer alle jeres prognoser og ændrer der? Som vi er jo et børsnoteret selskab, så det er begrænset, hvad jeg kan fortælle omkring vores fremtidige prognoser her. Men jeg kan godt fortælle, at vi har justeret det op. Det er revet af SAS' planer for vækst i København. Og vi er i den lykkelige situation, at vi oplever, at ikke alene SAS og transfer. Ja, jeg tror, det kommer til at vokse relativt mere. Men vi oplever vækst også fra andre selskaber og andre segmenter. Norwegian, low-cost-segmentet, charter. Så det er ikke en plan, vi baserer kun på SAS. Så det der er lidt tricky, det er at prøve at samle de forskellige selskaber, forventninger til dem, og jamen, så er der nogen, som vil strategisk vil vokse i København, andre har en stærk position, de vil fastholde, nogen vil måske trække lidt ned. Men overordnet, så ser vi vækst i de forskellige segmenter. Så vores forventning er, at det bliver ved med at stige. Næste år måske ikke helt så meget, det er lidt for tidligt at sige nu, som vi har oplevet i år, men der er en helt klart positiv stigende tendens. Og vi er jo lykkeligvis i et stigende marked. Så der er vækst. Nu talte vi om Indien og Kina tidligere. Væksten vil være drevet. Ja, vi kan få os her i rummet til at flyve et par gange mere om året, men vi er i et modent marked rent outbound-mæssigt. Men der vil komme vækst i antallet af transferpassagerer og også inbound. Og jo flere destinationer vi får på kortet, som man måske godt kunne tænke sig at flyve direkte til, gør så, at også danskere og sydsvenskere lige snupper en tur mere. Og så kom du ind på blandt andet Norwegian og nogle af lavprisselskaberne, for det er jo ikke kun SAS, som du siger. Nej. Men vi kan jo heller ikke komme udenom, at SAS er en kæmpe driver. Hvordan balancerer I den vækst? Altså SAS' vækst, og så er der også nogle selskaber. Norwegian er jo også et stort selskab, hvis vi skal tage dem. Absolut. Og der er mange andre selskaber. I har jo rigtig mange flyselskaber her. Hvordan balancerer I den vækst, SAS er i gang med, og som er nødvendige for lufthavnen og for at fastholde hele det her momentum med de behov, som de øvrige selskaber har? Jamen altså, det er sådan, at det er meget let at håndtere og forstå på den måde, at vi er reguleret af Trafikstyrelsen, og en del af den regulering, både dansk og også international, betyder, at vi skal behandle alle flyselskaber ens. Så ikke diskriminerende og transparent. Og det gør vi. Så alle selskaber betaler ens takster, og de forskellige incentive-programmer, som vi har tilgængelige for flyselskaber, som alle sammen står på vores hjemmeside, er også ens for alle. Så der er ens forhold. Og så prøver vi arbejder tæt med SAS, som er vores største selskab, og som deler deres planer lidt længere sigte i fremtiden. Og det gør vi i den udstrækning, selskaberne gerne vil generelt også. Hvor vi selvfølgelig, hvis vi tager det fra toppen, så er Norwegian et stort selskab i København. Det er vores næststørste flyselskab, og vi er det næststørste lufthavn, de har i deres netværk efter Oslo. Så vi arbejder tæt med Norwegian også. De har også været præget af, at deres vækstplaner er blevet lidt udskudt på grund af forsinkede flyleverancer. Så de har ikke den samme mulighed for at vokse, som de havde planlagt. Og så arbejder vi tæt sammen med Ryanair, som har en base med 4 fly i København nu i hvert fald. Som også er et meget interessant selskab, ikke mindst i dansk perspektiv, hvor der har været nogle ret kraftige skift
blandt lufthavnene, og de holder godt fast i København. Det er vi selvfølgelig glade for. Og EasyJet også, hvor vi ser en lidt nedadgående tendens. Men vi arbejder så tæt vi kan, som flyselskaberne gerne vil, for at støtte op om deres forretning i København. Og også for at kunne støtte dem i den fremtidige udvikling. Og jo mere information vi har fra flyselskaberne om, hvor de tænker, de er om 2 eller 5 eller 10 år, desto mere ved vi, hvordan vi skal tilpasse lufthavnen til at kunne klare den vækst. Morten, når jeg tager ud og rejser ud i verden, så oplever jeg i visse lufthavne, blandt andet i Nordamerika, men også nogle europæiske lufthavne, hvor der opstår de her flaskehalser, og man står i paskontrollen i 1,5 time, og har svært ved at komme igennem security og det ene med det andet. Ja. Står man ikke over for en vis risiko med den her vækstrejse, man er i gang med lige nu, fra at det også sker i København på i særdeleshed non-Schengen-området? Nej, fordi det vi har gjort er, at det foregår på den måde, at slots, det vil sige tilladelse til at flyve til København, er givet af Airport Coordination Denmark, som er et separat enhed, som er reguleret af Trafikstyrelsen, som så tildeler slots efter de internationale IATA og ICAO-regler. Og den måde, det foregår på for os som lufthavn, det er, at vi deklarerer en kapacitet til ACD, eller Airport Coordination Denmark, som så ved, jamen i sommertrafikprogrammet 2026, i de og de dage på de og de tidspunkter, der er der ikke plads. Der er tidspunkter, hvor vi ikke kan squeeze mere i. Og for at undgå, at vi kommer i en situation, hvor der er 1,5 times kø i paskontrollen, eller der ikke er check-in-kapacitet nok, så er den kapacitet, vi har nu, og den fremtidige, deklareret til ACD. Så hvis du kommer og var et flyselskab og sagde, at jeg vil virkelig gerne i sommertrafikprogrammet i peak på det tidspunkt, så siger ACD til dem, det kan man ikke. Og så prøver vi så at informere ACD om, jamen, hvilke muligheder er der på andre tidspunkter, hvornår der er plads. Og så i vid udstrækning kan jeg se fra ACD, så lykkes det selskaberne at flytte det lidt rundt. Så netop for at undgå, at vi kommer i en situation, hvor det bliver en dårlig, hvor selskaberne ikke kan operere effektivt og komme afsted og, til den næste destination, og hvor flyselskaberne eller passagererne ikke når deres fly, eller skal stå for lang tid og vente. Så det gør vi ikke, men det betyder så samtidig også, at der er nogle tidspunkter, hvor vi ikke kan sige ja tak til mere trafik. Og det er udviklingen i København og i mange andre lignende lufthavne rundt omkring i verden. Der er mere kapacitet, men ikke lige præcis der, hvor der er peak. Så det vi forventer at kigge ind i, det er, at peaken vil blive bredere. Så med SAS' trafikprogram, for eksempel i 2025-2026, så er der nu 4 peaks i København. Og hvis der kommer en 5. og 6., jamen, så bliver det jo peak det hele, og derfor er vi nødt til at skabe mere kapacitet. Men vi arbejder ret tæt, også med selskaberne, for at undgå, at man kommer i en situation, hvor man skal vente for lang tid i kø. Det er der ikke nogen passagerer, der har lyst til. Og at i sidste ende, at passagerer mister deres connection i København. Så vi kan fortsat tilbyde en MCT, en Minimum Connection Time, for transferpassagerer på 45 minutter. Som er unikt i en lufthavn af vores størrelse, hvis man sammenligner med Bruxelles eller Zürich, Amsterdam og Frankfurt osv. Du var inde på selv, I har gang i en meget stor ombygning mellem finger B og finger C. Ja. Noget, der skal være med til at løfte passageroplevelsen. Ja. Og selvfølgelig skal skabe mere kapacitet, skal skabe mere plads i paskontrollen, skal skabe mere plads i bagagefabrikken og bagageanlæggene dernede. Og så ved vi også, har vi også læst os til, at der skal laves en helt fantastisk ny state-of-the-art lounge til SAS' bedst betalende og mest loyale passagerer, så det bliver også spændende at følge. Ja. Kapacitetsmæssigt, hvad betyder, at man laver den tilbygning? Er det noget, der gør noget markant for jeres kapacitetsudvidelse? Ja, men fordi altså vi kigger jo på kapacitet på sådan individuelt. Hvis vi tager det fra en ende af, når flyselskabet kommer, jamen er der runway-kapacitet, er der standplads, er der passportkontrol, er der check-in, er der bagage, er der security.
Og heldigvis for security har vi været i gang planlagt længe og været i gang med et års tid med at skifte ud til ny teknologi, som viser sig at være særdeles effektivt. Vi har det er igen en glidende overgang. Vi kan ikke som andre lufthavne sige, nu bygger vi lige en helt ny terminal, og så kan det gå lidt hurtigt at bygge det. Så det er lidt ligesom at løbe et maratonløb, mens man får hjertekirurgi. Men der har vi så fået til sommeren her i år 5 spor med den nye teknologi, som har taget 40% af passagererne ud af 20 spor. Så det er altså noget, der virker. Og det er en løbende udskiftning, som er det i 27, vi er endelig klar med det. Så det giver kapacitet der. Men det er sådan, når vi kigger på det i peak-struktur for eksempel, når vi med ny kapacitet eller forbedret teknologi løser det ene punkt, jamen så er der det næste punkt, som potentiale til at blive flaskehals, så derfor er der mange bevægelige dele for at sikre, at vi kan hjælpe selskaberne med at komme til København, og selvfølgelig også Vokse Lufthavn i passagerantal. Og når vi får flere passagerer, så får vi også flere gæster i de forskellige lounger. Ja. Der hører man også nu, der er I også sådan rimelig presset. Det er ikke jeres lounger, det ved jeg. De bliver jo drevet de forskellige. Ja. Fornemmer I, der er flere, der ønsker at åbne lounges i Københavns Lufthavn? Ja, altså, og det er korrekt, som du siger, at vi lejer lokalerne ud til forskellige operatører. Det kan være SAS, som har deres egen lounge. Det er også andre operatører og partnere, som så opererer lounges. Og i takt med, at vi ser en stigning i trafikken og mere interesse for at flyve til og fra København, så ser vi også en stigende interesse for lounges. Og det er korrekt, at som led i den nye Terminal 3 airside-udbygning, så er SAS ved at få bygget en noget større lounge. For med den vækst, der har været i SAS' trafik, så har der også været tryk på i loungen. Og jeg kan forstå, at på nogle tidspunkter, der er der fyldt godt op. Så det bliver godt for SAS-passagererne og for SAS at kunne tilbyde en ny og større lounge. Som hvis vi som forventet vil have flere SkyTeam-gæster, jamen naturligt vil bruge den lounge. Er der yderligere investeringer på vej, som man som passager i Københavns Lufthavn vil kunne mærke allerede inden for de kommende år? Ja, altså, det her med security kan man som passager allerede opleve i dag. Det er ikke alle passagererne, som kommer igennem de her nye spor, men flere og flere vil komme igennem til sidst ved alle, hvor man så kan komme igennem dels med væsker i håndbagage, men uden at skulle tage sin computer, iPad, anden elektronik op, så man simpelthen kommer hurtigere igennem security. Inden for de nærmere år vil forhåbentlig også noget mere check-in-kapacitet for passagererne være en mere smidig oplevelse og komme hurtigere igennem det procespunkt. Og så ellers det her T3 airside, det vil åbne en særdeles positiv passageroplevelse op med et gigantisk område oven på en bagageudlevering, så når man ankommer til København, vil det gå hurtigere at få sin bagage og kan komme hjem igen. Glæder os meget til at følge det. Tak. Morten Mortensen, tusind tak, fordi du gav dig tid til at snakke med os. Absolut. Og vi vil glæde os til at følge Lufthavns udvikling i de kommende år. Tak for besøget. Mit navn er Janus Kyhl. Du har set med på CPH Spotlights seneste feature med udviklingen og fremtiden i Københavns Lufthavn.